Klokken 03:17 om natten ringte telefonen. Jeg så på farfars lommeur. Den havde stoppet på 03:17 for 40 år siden. Oktober 2023. Det var en af de kalde nættene, da høsten havde gået over til vinter. Jeg lå i sengen halvvejs mellem søvn og vågenhed, da telefonen ringte. Jeg så på klokken på natbordet. 03:17. Hjertet hoppede. Ingen ringer klokken 03:17 om natten med gode nyheder. Jeg greb telefonen. Ukendt nummer. Halløj. Stille. Så en svag pust så lagt på. Jeg satte op i sengen, hjertet bankede. Prøvede at ringe tilbage. Nummeret eksisterede ikke. Og der så jeg det. På kommoden ved siden af sengen min lå farfars lommeur. Det gamle, tunge gulduret, han havde båret hver eneste dag til han døde. Uret, som havde stoppet den dagen han gik bort. Jeg havde arvet det for 3 måneder siden, efter at bedstemor endelig bestemte se for å rydde ud. Jeg havde lagt det på kommoden og næsten glemt det, men nå lyste måneskinnet på det. Jeg tog det op, holdt det mod lyset. Viserne pegte på 03:17, akkurat samme tid som telefonen ringte. Akkurat samme tid som klokken havde stoppet for 40 år siden. Jeg skal. Det var en tilfældighed. Det måtte være. Men da jeg åbnede lokket på bagsiden af uret, noget jeg aldrig havde gjort før, fandt jeg en liten, sammenfoldet lap. Med håndskrift jeg kendte. Farfars håndskrift. Og det som stod der fik hjertet til at standse. Hvis du læser dette klokken 03:17 er jeg her. Ring tilbage. Juli 1973. Farfar var 52 år. Jeg var ikke født endnu. Men denne historien begyndte der. Han jobbede som ingeniør på et skibsværft i Bergen. Hver morgen tog han på se den samme slidte dressbuksen, den samme hvide skjorten og hentede lommeuret fra natbordet. Klippede kæden fast i vestlommen. Tjekkede tiden 06:15. Altid 06:15, når han gik hjemmefra. Det ur er vigtigere for ham end mig, plejede bedstemor over spøge. Men det var ikke bare et ur. Det var et arvestykke. Farfars far havde fået det af sin far 3 generationer. Uret havde overlevet 2 kriger, 1 brand og utallige flyttinger, og det havde aldrig stoppet. Den 14. juli 1983, klokken 03:17 om natten, vågnede farfar af en drøm. Han fortalte det til bedstemor næste morgen ved frokostbordet. Kaffen var stærk, brødet nybagt, men farfar rørte ikke maten. Jeg drømte, at jeg stod ved fjorden, sagde han stille. Det var mørkt, kaldt. Nogen råbte navnet mit fra vandet, men da jeg snudede mig, var det ingen der, bare bølger. Og da jeg så ned på uret mit, det havde stoppet. Viserne pegte på 03:17. Bedstemor så bekymret ud. Du jobber for mye, Olav. Kroppen din siger, at du trænger hvile. Det var ikke den slags drøm, svarede han. Det føltes ægte, som om nogen prøvede at fortælle mig noget. Fortælle det, hvad? Han så ud vinduet, mod fjorden som glitrede i morgensolen. Jeg ved ikke, men det føltes som et varsel. På jobben den dagen var farfar distræ. Kollegaerne mærkede det. Er alt bra, Olav? Spurgte Per, svejseren. Bare på en dårlig nats søvn. Men det var mere end det. Hele dagen føltes det, som om nogen så på ham. Som om tid selv holdt pusten. Ved lunchi tjekkede han uret sit. 12:43. Det tikkede normalt. Konstant. Pålitelig. Men en kald uro sat i magen. Kvælden kom. Farfar kom hjem klokken 22:00. Bedstemor havde lavet kjøtkager, men de stod kalde på bordet. Beklager, elskling, sagde han og kyssede hende på panden. Vi havde problemer med en ventil, måtte blive. De spiste i stilhed. Farfar mærkede, at bedstemor så på ham med urolige øjne. Du virker langt borte, sagde hun. Er bare slitten. Det er noget mere. Jeg kender det. Han smilte svagt. Du kender mig for godt. Jeg gik til sengs klokken 23:30. Farfar lagde uret på natbordet, som han altid gjorde. Så lyttede han til det. Det lille, trygge tik-tik-tik. Lyden af tid, som fortsatte. Han sovnede. Klokken 03:17 vågnede han med et ryg. Samme drøm. Fjorden. Mørket. Stemmen, som råbte hans navn. Men denne gangen var det anderledes. Denne gangen så han noget i vandet. En skikkelse, som vinkede til ham. Olav viskede stemmen. Vor tid kommer, men ikke endnu. Vent. Han vågnede svedt. Hjertet hamrede. Bedstemor sov ved siden af ham rolig og tryg. Han ville ikke vække hende. Han satte se op. Tændte natbordslampen. Tog op lommeuret. Åbnede lokket. Viserne pegte på 03:17, men uret tikkede ikke. Det var helt stille. Han rystede det. Holdt det mod øret. Ingenting. Uret havde stoppet. Akkurat klokken 03:17, akkurat som i drømmen. Et isnende greb tog tak i brystet hans. Det var umuligt.
Uret havde gått i over 80 år uden at stoppe. Hvorfor nå? Hvorfor akkurat klokken 03:17? Han satte der til morgengryet med uret i hånden og stirrede på viserne, som ikke længere bevægede sig, som om tiden selv havde bestemt sig for åpause. Næste morgen tog han uret til Bergens ældste urmaker, gamle herr Lund. Butikken lugtede af olie og metal. Hylder fulde af gamle klokker, som tikkede i ulike rytmer. Godmorgen, Olav, sagde Lund. Hvad kan jeg hjælpe med? Farfar la uret på disken. Det stoppede i nat. Klokken 03:17. Lund tog det op, studerede det nøje gennem sit forstørrelsesur, åbnede baksiden, undersøgte mekanismen. Mærkeligt, mumlede han. Hvad er mærkeligt? Det er ingenting galt med det. Farfar lente sig frem. Farsi sounded cautise, Marcus Davis. Hvad mener du? Mekanismen er perfekt. Fjærene er stramme. Tandhjulene er rene. Alt fungerer som det skal, men det går ikke. Kan du starte den igen? Lund prøvede. Vred på kronen, bankede forsigtigt på siden. Lad øret måtte ingenting. Det er som om uret har bestemt sig for at stoppe. Ting bestemmer selv ikke for noget. De er bare ting. Lund så på ham med mærkelige, dybe øjne. Jeg har været urmaker i 50 år, Olav. Jeg har set mye rart. Nogle gange stopper ting af grunde, vi ikke forstår. Dette uret, det venter. Venter på hvad? Det ved bare uret. Farfar tog uret med sig hjem frustreret. Men ordene til Lund hang i luften. Det venter på hvad? 1963 blev til 1984. Farfar lagde uret i en skuff på soverummet. Han købte et nyt armbåndsur, billigt, praktisk, men det føltes galt. Som åsvigte noget. Hvorfor bruger du ikke lommeuret længere? Spurgte bedstemor. Det går ikke. Men du elsker det uret. Hvad er pointet med et ur, som ikke går? Hun så på ham trist. Hun vidste, at det var mere. Men hun pressede ikke. Månederne gik. Farfar sluttede at tænke på drømmen. Sluttede at tænke på 03:17. Livet fortsatte. Arbejde, familie, middagger, helger. Men nogle gange, når han vågnede midt på natten, tjekkede han klokken. Og hver eneste gang, var den 03:17. Det skræmte ham. Men han sagde ingenting. Min mor blev født. En jente med store øjne og høj latter. Farfar holdt hende for første gang på sygehuset og gråt. Hun er perfekt, viskede han til bedstemor. Livet fik ny mening. Arbejdet var ikke længere bare arbejde. Det var for hende. For fremtiden. Men uret lå fortsat i skuffen. Stoppet på 03:17. Mamma begyndte på skolen. Farfar fulgte hende første dag. Holdt hånden hendes hele vejen. Jeg er reddet, sagde hun. Det er greit at være reddet. Men du gør det likevel. Hun så op på ham med store, tillidsfulde øjne. Vil du altid være her? Altid, så han. Men en liten mørk del af ham lurte på, om det var sandt. Drømmen fra 1983 hang fortsat der, som en skygge, han ikke kunne riste over. Mamma giftede sig. Farfar gik hen op kirkegulvet. Tårne strømmede. Du er det bedste, jeg nogen gang har gjort, viskede han til hende, før han gav hende bort. Tak for alt, pappa. Tak for, at du gjorde mig til far. På brylluppet dansede det. Latter glæde. Men da farfar så på klokken på væggen, og den viste 03:17, frøs han. Bedstemor så det. Hvad er det? Ingenting. Bare af mine. Jeg blev født. En kald januardag. Snøla sig tykt over bæren. Farfar kom til sygehuset samme dag, tog mig op i armene. Hvad skal der kalde hende? Spurgte han. Emma, sagde mamma. Farfar smilte. Emma. Perfekt. Han holdt mig længe. For længe, sagde bedstemor senere, som om han prøvede at huske øjeblikket for altid. Og da jeg så op på ham med nyfødte øjne, sagde han noget rart. Jeg har ventet på dig. Mamma lå. Tøjse pappa, hun blev netop født. Men farfar rystede på hovedet. Nej, jeg har ventet længere end det. De næste årene var de bedste. Farfar og jeg var uadskillelige. Hver helg kom de på besøg, eller vi drog til dem. Han lærte mig at fiske, at bygge ting og se på stjerner. Hvorfor er du altid så snil, farfar? Spurgte jeg engang. Fordi tiden er kort, Emma, og jeg vil bruge hver sekund godt. Tiden er ikke kort. Du lever for altid. Han smilte trist. Jeg skulle ønske det. Jeg var 5 år. Vi besøgte Bergen. En kvæld etter middag tog farfar mig til soverummet sit. Jeg vil vise dig noget, sagde han. Han åbnede skuffen på natbordet. Tog frem lommeuret. Dette er mit ur. Det stoppede for længe siden. Questumvis. Hvorfor? Jeg ved ikke. Kanskje det ventet på noget. På hvad? Han så på mig. På dig, kanskje. Det er lov. Ting venter ikke på folk, farfar. Nogle gange gør de det, Emma. Han lagde uret tilbage i skuffen.
lukkede den forsigtigt. December 2013. Farfar blev syg. Kræft i lungerne. De gav ham 6 måneder. Han levede i 2 år. I begyndelsen nægtede han at godtage det. Jeg har mere at gøre, sagde han til legene. Mere tid at bruge. Men kroppen lyttede ikke. Cellerne angreb. Kemoterapi hjalp lidt, men ikke nok. Sommeren 2014 var den sidste gode sommeren. Vi tilbragte hver eneste dag sammen. Fjorden, fjeldet, gamle historier ved bålet. Farfar, kommer du til at dø? Spurgte jeg en kvælt. Jeg var 16 gammel nok til at forstå. Ung nok til at være red. Han tog hånden min. Jeg er mig en dag. Når tiden er rigtig. Hvad sker der? Jeg ved ikke. Men jeg tror ikke, det er slutten. Jeg tror, det er noget andet. Som var. Som må vente. Som uret mit. Det stoppede, men det er ikke ødelagt. Det venter bare. Vinteren 2015 kom tidligt. Snøen lagde se i oktober. Farfar blev svagere. Flyttede til sygehuset i november. Vi besøgte ham hver dag. Holdt hånden hans. Læste bøger. Fortalte vitser. Men han sov mere og mere. Jeg er så slitten, Emma, viskede han en dag. Først en værtslig kanti, dot kommer Frita Rahangsen. Vil dig da, men jeg vil være her med dere. Du er her, det er nok. Den 10. december kl. 14.00 sagde Lejen, at det var tid. Ikke lang tid. Timer, kanskje mindre. Familien samlede sig. Mamma, bedstemor, mig. Vi satt rundt sengen hans, gråt stille. Så alt vi trængte at se. Tak for alt, pappa. Tak for dig, Olav. Tak for, at du altid var der, farfar. Han smilte. Øjnene fulde af tårer. Tak for, at det har gjort livet mit vakkert. Klokken 20.00 sovnede han ind i en dyb søvn. Pusten blev roligere. Svagere. Vi vidste, at det nærmede sig. Klokken 03.00 sagde sygeplejeren, at det kunne være snart. Vi holdt hånden hans. Sang en gammel barnesang, han plejede at synge for mig. Klokken 03.15 åbnede han øjnene. Så på os. Smilte. Det er alt, jeg nogen gang trængte, viskede han. Og der lukkede han øjnene igen. Klokken 03.17 sluttede hjertet at slå. Maskinen pep. Lejen kom ind. Tjekkede pulsen. Så på klokken. Tid for død 03.17. Jeg frøs 03.17. Samme tid som uret stoppede. For 32 år siden. Samme tid farfar drømte om fjorden. Samme tid han vågnede hver nat siden. Det var ikke en tilfældighed. Det var altid meningen. Begravelsen var vakker. Stille folk kom fra hele landet, gamle kolleger, venner, naboer. Han var den snilleste mand, jeg nogen gang kendte, sagde en. Han hjalp mig, når ingen andre ville, sagde en anden. Han var som en far for mig, gråt den tredje. Men alt jeg husker er kisten og blomstene og følelsen af, at verden havde mistet noget uerstatteligt. 2 uger senere kom bedstemor til os. Hun havde en boks med sag. Jeg har ryddet ud noget af tingene hans, sagde hun. Og dette ville han, at du skulle have. Hun gav mig en liten slidt æske. Jeg åbnede den, inde lå lommeuret. Han sagde altid, at det ventede. Jeg troede, han tullede. Men nogle uger før han døde, skrev han et brev. Han bad mig give dig dette, når tiden var rigtig. Hvad stod det i brevet? Hun ristede på hovedet. Det var bare til dig. Jeg åbnede uret. Viserne pegte på 03.17. Samme tid det havde pegt på i over 30 år. Samme tid farfar døde. Gåsehud spredte se over armene mine. Vidste du, at det stoppede klokken 03.17 i 1962? Spurgte jeg. Bedstemor nækkede. Han fortalte mig. Han drømte om nogen den natten. Nogen han endnu ikke havde mødt. Han troede, det var et varsel om døden. Men det var det ikke, viskede jeg. Nej, det var et varsel om dig. Oktober 2023. 8 år efter farfars død. Jeg var 25 år. Jobbede som grafisk designer i Oslo. Livet var grejt. Ikke perfekt. Ikke forfærdelig. Bare tomt. Venner sagde, jeg burde gå ud mere. Date. Leve. Men jeg havde ikke energi. Dagene gik. Ukene smeltede sammen. Jeg havde lagt lommeuret på kommoden i soverummet. Ikke fordi jeg brugte det, men fordi det var fint. Et minde om ham. Den 5. oktober vågnede jeg klokken 03.17. Ingen alarm. Ingen lyd. Bare en pludselig skarp følelse af, at noget var galt. Jeg åbnede øjnene. Rummet var mørkt. Stille. Jeg så på telefonen. 03.17. Et kaldt drag løb ned over ryggen. Jeg så på uret på kommoden. Måneskinnet traf det akkurat rigtigt. Viserne pegte på 03.17. Tilfældigt viskede jeg til mig selv. Men hjertet bankede hardere end normalt. Næste nat. Samme tid. 03.17. Jeg vågnede igen. Denne gang af en drøm. Jeg stod ved en fjord. Mørkt. Kaldt.
Nogen råbte navnet mit fra vandet, akkurat som farfars drøm. Jeg satte op i sengen, sved, hjertet hamrede, greb telefonen, 03-17. Dette var ikke tilfældigt længere. Tredje nat. Jeg kunne ikke sove. Lå vågen, stirrede på takket, ventede. Klokken tikkede. 03:00, 03:10, 03:15. Og da, akkurat klokken 03:17, telefonen ringte. Jeg frøs, stirrede på skærmen. Ukendt nummer. Hånden skalv, da jeg tog den op. Hallo. Stille. Hallo? Hvem er dette? En svag pust. Som om nogen prøvede at snakke, men ikke fik det til. Så akkurat før linjen blev kuttet, hørte jeg det. En stemme. Svag. Brudt. Langt borte. Emma. Et navn. Linjen døde. Jeg kastede telefonen på sengen. Hjertet hamrede så hardt, at jeg troede, det skulle eksplodere. Hvem fanden var det? Hvordan vidste de navnet mit? Jeg tjekkede nummeret, prøvede at ringe tilbage. Dette nummeret eksisterer ikke. Jeg søgte på nummeret på Google. Ingenting. Det var som om samtalen aldrig havde sket. Men den havde sket. Jeg hørte det. Stemmen. Og den var kendt. 4. nat 03:17. Telefonen ringte igen. Denne gangen tog jeg den med en gang. Hallo. Pust, tung, anstrengt. Hvem er du, spurgte jeg, stemmen skælvende. Stille. Så. Jeg ringer fra... Stemmen brød op. Som dårlig forbindelse. Som radio i storm. Færdsifeste. Fra hvor? Fjerdsyn i værtesikker. Åbne. Uret. Hvad? Åbne. Farfars uld. Linjen døde. Jeg sat paralyseret. Stirrede på telefonen. Åbne farfars ur. Hvem vidste om uret? Hvem vidste, det var farfars? Jeg tog det op fra kommoden. Hænder skalv. Det var tungt. Kaldt. Jeg havde aldrig åbnet baksiden ordentligt. Bare sæt på viserne. Jeg fandt en liten spræk. Brugte nøglen, presset forsigtigt, lukket, åbnet sag. Inde i et lille rum bag mekanismen lå en sammenfoldet lap. Gulnet. Gammel. Skør. Jeg brættede den ud. Håndskriften var umiskendelig. Farfars. Til min kære Emma, hvis du læser dette klokken 03:17, så ved jeg, at det fungerede. Uret stoppede i 1973. Jeg drømte om dig den natten. Jeg så dig. Voksen, alene, trist. Jeg vidste ikke, hvem du var da, men urmaker sagde, at uret ventede. Jeg troede, han var gal. Så mødte jeg dig, min barnebarn, mit lys, og jeg forstod. Uret ventede på dig. Jeg ved ikke, hvordan dette fungerer, men jeg bag uret huske. Jeg bag tiden huske. Hvis du nogen gang trænger mig, vil uret finde en vej. Klokken 03:17. Ring tilbage. Jeg vil altid være der. Farfar. Jeg gråt. Har det ukontrollerte hulk. Han vidste. På en eller anden måde, 40 år før jeg blev født, vidste han. 5. nat. Jeg gik ikke i sengen. Sat ved kommoden, holdt uret i hånden, ventede 03:10. Hjertet bankede. 03:15. Pusten raskere. 03:17. Telefonen ringte. Jeg tog den med fast hånd. Farfar. Stille. Så som et ekko fra langt borte. Emma, er det virkelig dig? Tårerne strømmede. Ja, det er mig. Jeg har ventet så længe. Hvordan er dette muligt? Jeg ved ikke. Men uret, det huskede. Jeg bad det huske. Du døde for 8 år siden. Så jeg ved. Men kærlighed dør ikke, Emma. Den venter sig som uret. Stemmen kom og gik. Som radio i dårlig vejr. Ordene blandede sig med støj, men det var ham. Virkelig ham. Jeg gråd så hardt, at jeg næsten ikke fik snakket. Jeg savner dig så mye. Og jeg ved, jeg føler det. Derfor ringte jeg. Hvor er du? Jeg ved ikke. Det er mørkt. Men rolig. Så må sove. Men vågen. Er du alene? Nej, det er andre her. Men jeg kan ikke se dem. Bare hør. Stemmer som ekkoer. Vi snakkede i 10 minutter. Eller det føltes som 10 minutter. Kanskje var det længere. Kanskje kortere. Tiden føltes anderledes. Hvorfor nå, spurgte jeg. Hvorfor 8 år senere? Fordi du trænger mig når. Jeg føler det. Du er trist. Jeg lukkede øjnene. Han havde ret. De sidste månederne havde været de mørkeste i mit liv. Jobstress, ensomhed. Følelsen af, at livet gik fejl vej. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre længere, hviskede jeg. Du trænger ikke vide alt. Bare næste steg. Et om gangen. Men hvad hvis jeg fejler? Der prøver du igen. Det er alt nogen af os kan gøre. Han fortalte mig ting. Ting han aldrig fik sagt, før han døde. At han var stolt af mig. At han så mig bedstemor hver dag. At jeg mindede ham om mamma, da hun var liten. At livet er kort, men kærlighed er evig.
Jeg skulle ønske, du fortsat var her, sagde jeg. Jeg er her. Hver gang du ser på uret, hver gang du tænker på mig, jeg er her. Men det er ikke det samme. Nej, men det er alt, vi har. Og da akkurat før linjen kuttede, sagde han noget, som ændrede alt. Emma, næste gang telefonen ringer klokken 03.17, vil det ikke være mig længere. Hjertet sank. Farsi sound kautise, Marcus Dervis. Hvad mener du? Uret valgte mig. Når vælger det dig, vær den, som venter for nogen. Akkurat som jeg ventede for dig. Farfar, ikke gå. Jeg elsker dig altid. Linjen døde. Jeg sat i mørket, holdt telefonen gråt til morgengry. Men noget havde ændret sig. Jeg følte mig ikke alene længere. 6. nat, 03.17. Telefonen ringte. Jeg tog den, hjertet bankede, håbede på at høre ham igen. Halløj. En anden stemme. Ung, kvindelig, gråt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ringte dette nummeret. Jeg fandt det i farfars gamle bog. Han sagde, at hvis jeg nogen gang trængte hjælp klokken 03.17, at nogen ville svare. Hjertet mit stanset. Hvad hedder du? Spurgte jeg stille. Sofie. Jeg trænger hjælp. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre længere. Jeg smilte gennem tårne. Farfar havde ret. Uret ventede ikke længere på mig. Når ventede det for nogen andre. Jeg snakkede med Sofie i 20 minutter. Hørte historien hendes. Hun var 19 år. Havde mistet faren sin for 2 år siden. Følte sig fortabt. Alene. Jeg fandt dette nummeret i en gammel notatboks, sagde hun. Han havde skrevet. Hvis du nogen gang vågner klokken 03.17 og ikke ved, hvad du skal gøre, ring dette nummeret. Nogen vil svare. Hvem var faren din? Henrik Lund. Han var urmaker. Kald gåsehud spredte se over armene mine. Lund. Samme urmaker, som farfar besøgte i 1973. Samme mand, som sagde, at uret ventede. Sofie. Ved du noget om et lomør? Et gammelt gulder, som stoppede klokken 03.17? Hun var stille. Hvordan ved du det? Fortæl mig. Papa snakkede om det ofte. Han sagde, at en mand kom til ham i 1973 med et ur, som havde stoppet. Papa kunne ikke fikse det, men han sagde, at uret ventede på nogen, og at når tiden var rigtig, ville uret finde dem. Ej, mand. Og hvad mere? Papa døde klokken 03.17, akkurat som uret. Han sagde i sine sidste ord, uret havde ret, det ventede. Vi snakkede længe. Jeg fortalte hende om farfar, om uret, om samtalene. Hun gråt, og det er sandt. Papa havde ret. Ja, men hvorfor mig? Hvorfor ringte jeg dig? Fordi uret ikke bare venter på én person. Det venter på alle, som trænger det. Da samtalen sluttede, følte jeg noget, jeg ikke havde følt på måneder. Mening. Dette var ikke tilfældigt. Uret. Samtalene. Farfar. Alt havde en grund. Ukende gik. Telefonen ringte hver nat klokken 03.17. Forskellige mennesker. Forskellige historier. Men samme behov. En ældre mand, som havde mistet konen sin. En ung gut, som ikke vidste, om han skulle fortsætte at leve. En kvinde, som trængte at høre, at hun var nok. Jeg svarede altid. Lyttede. Gav det mordende farfar havde givet mig. Et steg om gangen, det er alt du trænger. Nogen spurgte, hvordan jeg vidste, at de trængte mig. Jeg sagde sandheden. Jeg ved det ikke, men uret ved. 3 måneder senere, i januar 2024, skete noget rart. Jeg vågnede klokken 03.17, men telefonen ringte ikke. Jeg ventede. Stille. Ingenting. Jeg så på uret, og da for første gang på 41 år bevægede viserne sig, sagte, næsten umærkeligt. Men de tikkede. Jeg holdt pusten. Så på det. Sekund for sekund, minut for minut, uret gik igen. Jeg ringte bedstemor næste dag. Hvad som bedstemor? Uret går igen. Hun var stille længe. Farsi sound kautise, Marcus Dervis. Hvad mener du? Farfars ur. Det begyndte at tikke i nat. Hun gråt. Han ventede, og nu har han fundet fred. Telefonen ringte ikke længere klokken 03.17, men uret tikkede. Hver dag, konstant, jeg bar det nu. I lommen. Akkurat som farfar gjorde. Og hver gang jeg tjekkede tiden, huskede jeg, kærlighed går aldrig tabt. Den venter bare. Uret tikker fortsat. Hver dag, hver nat. Og nogle gange, når jeg vågner klokken 03.17, føler jeg ham der. Ikke som en stemme, men som en følelse, at han fortsat venter, ikke for mig, men for nogen andre, som trænger ham. Nogle gange stopper ting ikke, fordi de er ødelagt. De stopper, fordi de venter på ret øjeblik. Og nogle gange er det øjeblikket nå.